Anton, siger du, leder af køkkenet her. I har haft en krise. Hvad skete der? Ja, desværre. Vi kom Mikkel og Magnus, de glemte at putte 4 æg i. Der skulle 8 i. Ja. Så kom de kun til at putte 4 æg i. Ja. Og så fik I reddet den? Ja, så fik vi reddet den, og så... Og hvad skete der så? Så glemte vi at blande det. Nå, så glemte vi at blande chokolade. Og putte den der chokolade, der var smeltet med smør op i dejen. Det glemte vi så. Okay. Så det var helt galt. Så I måtte... Hvad måtte I gøre så? Hælde det hele op af bagepladet. Bruge 10 minutter på det måske. Ja. Og så hælde kakaoen i og prøve at gå forfra. Okay, men nu er den kommet, nu er den kommet i ovnen? Ja. Okay, lad os se en gang. Det ser godt nok lækkert ud.